Okay, drenge, jeg tror, vi har fundet en, vi kan spille med. Hvad så, drenge? Er I klar på at flække nogle nudes? Yeah. Oh, hell no. Nu tager du dig sammen, Christian. Ja, for fanden. Rolig nu. Jesus. Prøv lige at se, hvordan jeg nakker ham her. Du stinker virkelig, Christian. Undskyld, jeg prøver virkelig, hvad jeg kan. Jakob, du ved, jeg prøver mit bedste, gør du ikke? Du stinker virkelig. Og jeg siger ham, der altid dør 20 gange. Ravner? Chris, you really do suck. Chris, you really do suck at this game. Hallo, du bruger rollhack for helvede! What? Jeg døde til Jakob, what the fuck? Hold din kæft, Kasper. Motherfucker! Christian, vi er bagud 15-0. Hvad laver du? Hold lige kæft, jeg er ved at skaffe en achievement, man skal hoppe 100 gange. I en fucking competitive match. Der er vist en, der er jaloux, og han ikke er tæt på. You're gonna get back to fucking work. Spillet kører optimalt på ultra settings. Hallo, det kill fik han kun på grund af lag. Så meget for en supercomputer, hva'? Det kan være, vi skal spille Minecraft, så lille Kasper kan være med. Du er ikke sjov, Christian. Nej, men det er stadigvæk mig, der tjener penge på den her sketch. Sorry, sorry, jeg skal lige se, hvad han kan ham her. Jesus, Chris, can you use someone you know how to use? Ja, yeah, hold lige kæft. Are you fucking kidding me? Så, nu tror jeg, jeg er klar. Sorry, jeg skal lige tage noget igen. Are you fucking kidding me? Slap nu af. Man, you wanna take this outside? Well, let's do it then, bruh. Try my bitch. Round one. Wow. Hey, what happened? Spiller du Sonic? Det er sådan lort, det spiller. Prøv at se grafik. Tror du skal passe lidt på, Christian? Pas på hvad? What did you say about Sonic? Det er et godt spil. Han er død. What's that? I didn't hear you. Det er et rigtig, rigtig godt spil. Say it again. Det er et fantastisk spil. Louder. Jeg elsker det. Make me believe it. Fuck. Hey, what happened?